for en eksponentiel stigende og for en eksponentiel aftagende, har vi grundtallet a, som vi siger a lige med x i anden minus x første kvadratet under y i anden divideret med y i første. Og så hvis vi har to punkter i en graf, så kan vi sige fx lige med b gange a opløftet i x'ene, og fx det er det samme som y. Som vi så kan skrive over i y i anden lige med b a opløftet i x i anden y første lige med b a opløftet i x1. Så siger vi så i y anden divideret med y første lige med ba x i anden divideret med ba x i første. Og så forkorter vi med b, som vi kan se herovre har vi ba, og her der har vi kun nu a. Så siger vi y i anden divideret med y første lige med a x i anden divideret med a x i første. Så i lige med ax i anden minus x1. Og så har vi så til sidst isoleret vi her med a ved at uddrage den x andet med x første rod, så vi så får den her.